Så er solen kommet. Det er tid til Appleflower Festival. Nogle borgere i kenderne. Fantastisk musik og et enestående børneprogram. Ja, i år der er der jo inkluderet billetten. Både øl og vand og moste fra I kommer til I slutter. En stor frokost lørdag. Bager med styr på dejen, som laver morgenbrød. Frokost søndag inden i går. DJ's fra udlandet, der Phil Meiser. Kalvefrikassé, kogt med piskefløde. Vi er en fyr, der får et genbrud her i 2013. Det er jo Rasmus Valder. En lille laksesnitte på bygbrød. Ja. De anmelder roste kloster. Strandbar. Fodboldskole med målsyven fra Sakskøbing. Og så har vi danske Indians, som faktisk har turneret rundt i hele verden. Grøntsager fra den lollandske muld. Jakob og Signe fra Ramachan. Og de første nye kartofler, løvstikken. Og Johanne fra Ramachan. Kalifen fra Fes med en okse tagine. Sushibyens founding father Jens Rahbek. Hvad fanden det? De er også forbi. Kok med svisker og kanel. DJ Trompeter med et forrygende swing Charleston DJ-sæt. Mandler, sesamfrø. Vi ses til Appleflower Festival den 18. og 19. maj. Mad, musik og masser af børneunderholdning. Pinsen 2013. Fløde, smuk bouillon. Det bliver super hyggeligt. Vi ses til Pinsen. I wish I could be happy. It feels so right with you and me. It can't be wrong. In my mind and I can't